Jo, alle sammen, der har man her, og i dag så skal jeg lige snakke omkring andet semester på webudviklingsuddannelsen på UCN. I sidste afsnit, så var det, jeg lavede mange forskellige ting, og hertil, der er det, at jeg fik lavet min Nordic Hack event, som er en hackathon. Det var mega fedt, I burde prøve at tjekke det ud. Derefter så lavede jeg også min projekt sammen med en anden i Vue.js, og hertil, der er det i den her semester, som sker nu, der var det, jeg lavede følgende. Jeg lavede en artikel omkring AR, og hvordan man kan bruge AR i webapplikationer, og omvendt, hvordan man kunne bruge webapplikationer i forhold til AR. Og motivation for det, det var, at man kunne bruge dem i skolebrug, for eksempel. Det var en tanke, jeg havde. Og den har jeg lavet. Jeg fik 10 for den, så det er ret nice. Derudover, så har jeg... eller retter sig kommentaren for den artikel, jeg har lavet, den var, at der var ikke nogen rød tråd, og det har jeg altid haft problemer med, og jeg har fået andre til at læse den igennem, men problemet er bare, at det er svært at lave en rød tråd for mig, i hvert fald er det. Så det, jeg ved ikke, hvordan man skal løse det, udover at ligesom lade den ligge, og så ligesom ikke læse i den, og så ligesom 2 dage efter, eller måske 3 dage efter, og så læse den igen, og så se, hvordan det er. Det har jeg, sådan er det, det kan jeg bare ikke på den måde. Så det har jeg lavet, og i mellemtiden så havde jeg også haft forskellige kurser, eller rettere sagt en lektion eller 2 lektioner omkring følgende ting. Phaser, som er et game engine i JavaScript. Jeg har lavet tests i JavaScript, fordi det er webudvikling, så det giver god mening. Og jeg har lært omkring Philosophy of Science, som handler omkring, hvordan man laver artikler, hvad er en artikel, hvad er videnskab, hvad er webudvikling, sådan virkelig abstrakt koncept. Og så lærte vi omkring, hvordan man skriver artikler. Altså akademiske artikler, hvordan man laver søgninger og sådan noget. Så det har jeg lavet. Derudover, så er det, at vi nu er i gang med vores semesterprojekt, som er et tværfagligt projekt mellem webudviklerne og digital konceptudviklerne. Og det handler om jordmorstuderende, som skal skrive deres erfaringer ned, og deres refleksioner ned, og ligesom uploade det senere. Men de skriver det jo manuelt ned på hånden i en ark, og det er jo et problem. Derfor så er det, vi har fået til opgave at lave en digital udgave af den, sådan at det bliver lettere for dem at udføre dem. Og ud fra det, så er det også, vi har været til forskellige arrangementer, men timer, hvor vi fik at vide, hvordan jordmorstuderende de arbejdede, og det synes jeg faktisk, hvordan de arbejder. De arbejder sådan like 24 timer, hvor er de på vagt, og så lige pludselig så får de en opregning og siger, hey, du skal lige med over i København, eller et eller andet sted i nærheden. Det er et dårligt eksempel. Måske bor de et eller andet sted i nærheden af Aarhus, for eksempel, og så skal de tage til Aarhus, for eksempel, hospital, for at opleve, hvordan det er at føde et barn. Jesus Christ. Det er ret sjovt, faktisk. Der var en, der spurgte, og det var ikke mig, der var en, der spurgte omkring, har der været nogle mandlige jordmorstuderende? Og så var det, at personen sagde, i mit 25 år, jeg har været jordmorstuderende, eller jordmorlærer, der er kun oplevet 2 drenge eller mænd, som har været jordmor. Det er faktisk ret sygt at tænke på. Men det var et sidespor. Men derud, vi lærte omkring, hvordan jordmorerne, studerende, de arbejdede, hvordan det deres hverdag foregik, og så er det, at digital konceptudviklerne skal arbejde på et digitalt koncept, og så skal vi webudviklere arbejde på en konkret produkt. Og så er det vist det, altså det er umiddelbart det, der er i skolen lige nu, og så er selvfølgelig en ting, som er ekstremt vigtigt, det er, at jeg skal snart i praktik. Jeg skal finde praktik meget, meget snart, fordi efter sommerferien, så skal jeg i praktik i 10 uger, og derefter, så er det også min næste semester jo, derefter så skal jeg lave mit bachelorprojekt. Og det kan jeg gøre i samarbejde med et firma. Så det jeg håber meget på, det er en af mine drømme faktisk. Det er at arbejde med AR, altså Augmented Reality. Det tror jeg vil være sindssygt fedt. Og jeg tror helt klart, at det er det næste step. Altså i forhold til generel udvikling. Der er allerede Pokémon Go selvfølgelig. Men det vil være sindssygt fedt, hvis man kunne faktisk bruge AR i skolebrug for eksempel. Som jeg skrev min artikel om. Så det vil være mega fedt. Så, men uanset hvad, så skal jeg finde en praktikplads, og jeg har allerede fået 3, ikke tilbud, men jeg skal til 3 interviews,
og her, og en af dem her i morgen. Og der skal jeg bare vise mig frem. Jeg skal vise, hvad jeg kan finde ud af. Og jeg skal bare own that shit. Så det håber jeg, jeg kan komme til at gøre. Og jeg krydser fingre for, at jeg ikke kommer til at lykkes. Eller det kommer til at lykkes for mig. Fordi det er sindssygt vigtigt. Hvis du ikke får et praktikplads, så skal du vente et år for at få det næste, for at kunne udføre uddannelsen. Jesus. Så det er meget vigtigt. Så jeg må prøve at se, hvad jeg kan finde ud af. Og jeg har, der er faktisk et quick match. Man kan tænke det som en speed dating. Hvor man, der var et firma over for en, og så var det man selv skulle være over for dem og snakke omkring, hvad man kunne finde ud af, præsentere sig selv osv. Og vise sig selv frem. Og det minder mig faktisk om, jeg fik lavet et, hvad hedder det, en visitkort. Den er i alfa lige nu, men jeg lavede visitkort, som jeg gav til folk, og jeg tror, den lykkedes for folk at bruge. Fordi jeg synes, at det var ret nice at promovere sig selv med. Ja, man kan godt tænke om, at jeg kan ikke lægge den i lommagtigt, men man kan jo altid folde den. Fordi det var, det var også en tanke, en af mine veninder gjorde mig. Sådan like, hey, du kan bare folde den. Eller du kan bruge det som en, bogmærke. Sådan literally bogmærke. Så det er jo genialt, synes jeg selv. Så ja. Jeg har mange idéer. Jeg har mange tanker. Og det er også det, jeg håber, at jeg kan komme til at give ud til folk. Fordi jeg også har mange idéer med mine YouTube-videoer, men jeg har bare ikke haft tiden til det. På grund af alle de her lorte opgaver, jeg har fået. Og derudover så er det også, vi har noget omkring databaser, altså hvordan man normaliser, hvordan man undgår SQL injections med parameterized queries, og hvordan man laver en database, diagram og alt muligt, konceptet i det og sådan noget. Og så også SQL selvfølgelig generelt, altså det er sådan noget, der vi lærer, og så lærer vi også omkring Angular og deployment og hvordan det fungerer, sådan en livscyklus i forhold til at udvikle i web apps, så det er sådan noget der. Det er også gang med at lære her nu. Så jeg håber virkelig, at jeg kan også vise mig selv frem noget mere igennem de her fag, jeg har. Jeg er bedst backend. Det ved jeg i hvert fald. Uanset hvad, så har jeg mest erfaring med backend. De er også bedst backend. Men jeg kan godt finde ud af frontend. Så det er ikke fordi, jeg er totalt noob. Fordi nu har jeg arbejdet med så mange frameworks i frontenden. Så jeg glæder mig. Det bliver mega fedt. Og derudover, så er jeg stadig i gang med at være frivillig hos Matematikcenteret, og vi er i gang med at have, og vi kommer til at starte at have en en eksamenscafé. Derudover også, så er det, at jeg skal være frivillig værende med Kita, fordi KitaCon, den er blevet annonceret, og den kommer til at foregå den 13. juli til den 15. juli. Så det glæder jeg mig til også. Det bliver ret sjovt at se, hvordan det kommer til at være. Jeg håber, at folk bliver interesseret i at være med til det. Også mest fordi jeg er en del af PR-rådet. Eller jeg er den eneste, der laver PR for det. Så jeg håber i hvert fald, at man kan få noget op at stå. Men det vigtigste for mig, det er at finde et praktiksted. Faktisk, lad mig lige forklare den her også. To ting. Det ene, det er meget vigtigt at promovere sig selv ved hjælp af sådan noget her for eksempel. Jeg har været til forskellige events, såsom Quick Match, såsom karrieredagene, og for eksempel DSE-messen. Det er sådan noget, der er det vigtigt, at man tager hen til. Altså nogle messer, hvor forskellige firmaer er ved, og så handler det bare om at sende ansøgning ud til folk. Omkring praktik, og omkring jobsøgning, og generelt det hele. Fordi det er sindssygt vigtigt, at man nu så tidligt som muligt prøver at promovere sig selv. Jeg har bare ikke haft tiden til det, og det er mega irriterende. Det er mega irriterende, fordi når jeg skriver mine ansøgninger, jobansøgninger eller praktikansøgninger, så har jeg det der med, at jeg læser den igennem, og den skal være perfekt, den skal være den mest perfekte ansøgning ever, ellers så gider de jo ikke læse i den. Og det er der, problemet står med, at man kan give dem til 10 af sine venner, men alligevel så er den ikke perfekt. Så det, man skal gøre, efter min mening, som jeg har opdaget, det er at give den til mindst 2 af sine venner, og højst 3, mellem 2 og 3 af sine venner. Lad dem kigge den igennem, refine det, og så bare sende det afsted. Glem hvad alt andet. Lige så snart du har ordnet din ansøgning, så send den med det samme, for det er så vigtigt, at man sender så mange som muligt. Og man kan sige, ja, du kan jo bare lave 10.000 kopier af den samme, men det skal man jo ikke. Man skal jo ændre i sine ansøgninger i forhold til, hvad for et firma det er jo.
Og det er jo vigtigt. Og det er det, jeg har gjort. Jeg tror, jeg har sendt omkring 10 ansøgninger. Og det er jo alle sammen specifikke ansøgninger her i de sidste par måneder. Og det er ikke meget måske, men problemet er bare, at når man skal skrive ansøgninger, så handler det jo om at lave de her specialiserede ansøgninger, som er virkelig ordentlige. Så det har jeg brugt tid på. Så det er noget, der er vigtigt. Og sørg for, at du går igennem dit netværk, udvider dit netværk. Sørg for, at du når ud til et netværk, som har noget med din interesse at gøre. For eksempel i mit tilfælde, så er det IT. Så handler det om at gå ud til folk, snakke med folk omkring IT. Finde IT-firmaer og snakke med dem. Prøv at finde ud af, om man kan arbejde hos dem, eller være praktik hos dem osv. Det er sindssygt vigtigt, sådan noget. Og sådan noget der, det tager sindssygt meget af din tid faktisk. Og det er det, der irriterer mig virkelig meget. Jeg ved ikke helt, hvordan man kan optimere sin tid på den måde. Hvilket er det næste, jeg gerne vil snakke om, nemlig. Det er at optimere sin tid. Det er jeg blevet bedre til faktisk, ved at bruge min kalender på mobilen noget mere. Ved at for eksempel at sige, okay, fra det tidspunkt til det tidspunkt der, der skal jeg lave det her. Og det er sjovt faktisk, når man laver en overspringshandling, altså for eksempel tænker, okay, nu laver jeg en opgave. Hov, der er en YouTube-video. Så kan man faktisk prøve at se YouTube-videoen på double speed eller halvandet speed, altså 0,50 for eksempel, eller 1,25 eller 2 for eksempel speed i hastigheden. Og så prøv at se videoen. Fordi i mange tilfælde, så kan du faktisk se videoen på dobbelt hastighed, uden at det har sådan en dårlig effekt på din, hvad skal man sige, underholdning, overspringshandling. Og det fedeste, det er faktisk, at du kommer til at bruge mindre tid på din overspringshandling. Så det vil jeg gerne anbefale jer at prøve, når I får mulighed for det. Så det er en måde, hvorpå jeg kan spare tid, fordi folk, de begynder altså at bruge for meget tid på, eller de bruger for lidt tid på dem selv faktisk. Jeg har prøvet så vidt som muligt at dedikere en dag på mig selv, og det er normalvis weekenden, hvor jeg bruger en dag, hvor jeg ikke tænker på noget som helst, hvor jeg ikke tænker på ansvar, hvor jeg ikke tænker på at snakke med folk, hvor jeg ikke tænker på, at generelt livet, det gider jeg ikke tænke på, hvor man bare sidder ned, intet ansvar, og glor på YouTube-videoer, eller bare kigge ud i det blå luft, eller går en tur for eksempel. Sådan noget der, det er så sindssygt vigtigt for en, man gør. For ellers ender det med, at man bliver sindssygt i hovedet bagefter. Mange af mine venner, de spørger mig hele tiden, om vi skal være sammen, og der er det i mange tilfælde, for eksempel også online. Der siger jeg nej, det kan jeg ikke, fordi jeg gider bruge tid på at være sammen med folk hele tiden. Jeg vil gerne bruge en dag, eller bare i hvert fald lidt tid på mig selv, hvor jeg ligesom er mig selv, hvor jeg er slapper af, hvor jeg slapper af og ikke tænker på noget som helst. Det er så sindssygt vigtigt sådan noget. Så det er sådan noget, der jeg prøver at organisere noget bedre, og det er også derfor, jeg regner med, at efter sommerferien, så regner jeg med at ikke være frivillig mere nogen steder, og tage mit praktik seriøst, og tage min bachelorprojekt seriøst, og ikke være frivillig. Det er måske irriterende, men jeg er nødt til at bruge mere tid på at være studerende nu, og så også være i praktik nu. Det er så sindssygt vigtigt, sådan noget. Så det er umiddelbart mine planer, og jeg har nogle andre planer med min YouTube-video, men problemet er bare, at jeg ikke har haft tid til det. En af problemerne, det er faktisk, at jeg skal for eksempel redigere videoer, og det kan jeg ikke finde ud af at gøre hurtigt. Det er altså virkelig irriterende, jeg ved ikke, hvordan man kan gøre det hurtigt. Så, og det er nok noget med erfaring at gøre, hvor man ved, okay, jeg gør det her og det her. Og templates, og det er sådan noget, man gør på den måde. Men det kan jeg ikke finde ud af. Det handler om at sørge for, at man kan bruge sin tid optimalt, og bruge sin tid på det, man synes, der er sjovt. Og lige nu, så synes jeg lige nu, at alt andet, det er meget mere vigtigt end YouTube. Og det er ikke fordi, jeg stopper på YouTube. Det er bare mig, som ikke har mulighed for at redigere på videoer, fordi jeg gerne vil have, at det bliver en vis kvalitet. Så ja, det er umiddelbart det. Og jeg håber, at I er glade for min video op til nu. Og faktisk, jeg synes faktisk, når I hører på min video, så prøv at sætte min video på 1,25 hastighed, fordi så tror jeg faktisk, det vil være mere nyttigt for jer. Så det er det, jeg havde for den her gang. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske. Jeg har nogle nogle praktikinterviews, jeg skal til. Så jeg krydser fingre for mig selv, for at jeg får nogle af dem, eller bare en. Det er et praktikplads, så jeg kan ligesom få det ud af verden mere eller mindre, men også koncentrere mig om det bagefter os. Så yes. Så derfor, så vil jeg sige rigtig mange tak, fordi jeg har set min video,
Og jeg håber, at I vil se mine andre videoer. Og håber, at I vil subscribe og abonnere. Det er det samme. Kommentere, så skal jeg nok prøve at, at svare på dem. Så yes. Og husk at følge mig på LinkedIn. Og husk at følge mig på Twitter og Facebook. Fordi jeg på min Facebook-side på Kommentatorboy, der har jeg faktisk lavet sådan regulære videoer, eller uploader regulære, ikke videoer, men for andre videoer, som jeg synes er interessante. For eksempel mashups, det synes jeg er mega interessant, nemlig. Så det kunne jeg prøve at kigge på. Så yes, det var det. Tak fordi I har set med, og vi ses til næste gang. Peace!